I den her video vil jeg vise, hvordan man folder mit Snefnug, som jeg har designet i anledning af julen 2020. Den falder i fire dele. I første del, der viser jeg, hvordan man deler den her sekskant op i 12 lige store dele. I anden del, der bliver den delt op i 24, og vi folder herude i hjørnerne. Så laver vi den her 12-kant inde i midten af 6-kant. Og så får vi den her figur frem, som vi så kan vende vangen ud på en måde. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Men så vi i hvert fald til sidst får det færdige Snefnug. Så første del, der har jeg snydt lidt. Jeg startede med de her to folder. Den her har jeg lavet ved at lægge de her to kanter sammen. Og så har jeg foldet bare inden sådan en tredjedel inden og ud. Og den her fra centrum og ud til spidsen har jeg lavet ved at lægge de her to kanter op imod hinanden. Og ligeledes foldet cirka fra en tredjedel inden og ud af. Fordi hvis vi skal folde 24 gange, som krydser hinanden, så vil papiret sprække. Så det gør vi hele vejen rundt. Vi lægger dem her parallelt. To her, og en tredjedel inden folder vi ud. Så er det de her to, og en tredjedel inden, der folder vi ud. Så I kan se, de er parallelle her, og den vil ikke blive spids hver gang, for sekskanterne er ikke helt præcise, men det vil blive godt nok. Så det gør vi hele vejen rundt. Sådan der. Det var den her. Så skal vi dele den op i de 24 dele og folde spidserne her. Det gør vi ved at vende papiret om, så vi har forsiden opad, altså det der er hvidt eller rødt, og har de her flotte guldstrejf på. Så tager vi fat i en sådan en trekant her, eller næsten en trekant i hvert fald. Og så lægger vi de her to folder oven på hinanden, og derved får vi delt den i to. Sådan der. Nu kan vi se, der er en kort flap her, og en lang flap bagved. Når den korte er øverst, så kan vi lige tage den bagved og folde ind over. Sådan her. På den næste, som er efter den fold, som går ud mod spidsen, der kan vi se, at når vi folder, så er det den lange flap, som er øverst, og den korte, der er nederst. Så nu her, inden et hjørne, der vil det være den korte flap, der er øverst. Derfor kan vi folde den lange ned over her, og næste gang, altså efter en spids her, der vil det så være den lange spids, der er øverst. Og derfor er der ikke noget, vi skal folde. Den er foldet i forvejen. Det
gør vi hele vejen rundt. Sådan der. Det næste trin, det er, at vi skal lave den her 12-kant inde på midten af papiret. Så vi vender den om, så forsiden, som jeg har skraveret her, kommer nedad, og bagsiden, den hvide side, opad. Så skal vi lægge den sådan, så der er en spids her, der peger ned mod os selv, og en spids, der peger opad. Og så skal vi kigge efter den her midterlinje og den her kant. Fordi når vi skal lave den første fold her, så skal vi lægge den her kant op langs den her midterfold. Og når vi skal lave den anden streg på venstre side af den her fold, så skal vi lægge venstre kant op til midterlinjen. Vi starter her med den fold, vi skal have her. Så vi tager den her kant og lægger den op til midterlinjen, og vi sigter, og så folder vi kun der, det som vi skal bruge. Og det kan man finde ved at gå fra den her spids og ned, og så kan man se, at der er to firkanter, en her og en her. Og det er de to, vi skal bruge. Så der folder vi og åbner. Så skal vi have den næste streg her. Det vil sige, at vi tager den venstre kant her og lægger op langs med midterfolden. Og vi sigter først. Og så tager vi og folder dem, vi skal bruge. Altså fra spidsen følger folden ned, og så er det de to felter. Firkanter, som er ved siden af. Så har vi to. En der. Og en der. Det gentager vi hele vejen rundt. Så bliver vi færdige med det. Og så kan vi se, at vi kan godt begynde at så småt rejse den, men vi får bedre den her form, hvis vi vender den om. Så er altså forsiden oppe igen. Så tager vi fat med vores to fingre her på hver side af en fold, der er gået mod spidsen. Og så holder vi vores tredje finger herunder, og vi kan med fordel sætte fingrene helt op til de her hjørnet af de her to kanter i 12-kanten. Så trykker vi den nedad, og lader den finde sig selv, finde sin form. Det viser jeg lige igen, fordi det gik ikke særlig godt. Sådan her. Det næste, vi skal gøre det på, det er kanten. Vi skal ikke bruge dem imellem, kun de her folder, der vender opad. Så vi tager fat her ved kanten, og fingrene helt op til folden. Og så trykker vi ned her, og lader den finde sin form. Så tager vi den, vi lavede før, og lægger opad, og så får vi de der zigzagger, som vi skal bruge hele vejen rundt. Næste sted er med en spids. Så fingrene helt op til folden. Og tryk ned her. Og lad den finde sin form. Man skal ikke bruge mange kræfter. Man skal bare følge de folder, man allerede har lavet. Vi åbner igen. Og gør det samme her ved kanten. Og så kan man
hele tiden prøver at få de her spidser frem. Og vi former den løbende også, så hvis den pludselig gør sådan her, så skubber vi lige det her ude ned. Og så er vi klar til at tage fat på den her og give den sin form. Og den næste. Og ved spidsen. Og hele vejen rundt. Således. Så vender vi den om, og så har vi nogle, vi har 6 flapper her, og så har vi 6 korte, som man kan åbne, så det er sådan en lomme. Så skal vi have flapperne ned i de lommer. Det gør vi ved at have en flap her øverst og en lomme nedenunder, og ligesom lægge dem sammen. Bare trykke dem i form. Så åbner vi den her ved siden af og presser den lirker, vil jeg hellere sige, den her flap derned. Det viser jeg igen. Vi lægger de her to sammen. Trækker forsigtigt i den. Og så skal vi have den her flap herned. Så vi kan forsigtigt prøve at åbne her. Og vi kan også gøre det ved at trække den her ud. Så bliver det lidt bedre plads. Og så kan vi også trykke opad her med tommelfingeren, sådan så vi kan få den helt præcis ned at ligge. Sidste kan godt være lidt svært. Og så fik vi den ned i, og så skal vi trykke med 6 fingre herinde i det her hjørne. Der skal vi trykke dem alle sammen ind mod midten og nedad mod bordet. Sådan der. Og så når vi kommer halvvejs ned mod bordet, så sikrer vi os lige, at alle flapperne er pænt inde i lommerne. Hvis de ikke er, så kan man lige trykke dem ind her. Og så er det, vi får det her sådan meget tilfredsstillende knæk, når vi trykker den helt i bund. Så er den sådan set færdig. Bortset fra de her lameller, som vi lige skal trykke flade. Jeg håber, I har bevaret den gode julestemning, imens I har lavet jeres eget snifnuk. Husk at bruge hashtagget HolsteinFoldsSnifnuk på Instagram, og så kan I se de andre brugeres billeder og dele jeres egen. Rigtig glædelig jul!